Vi er alle samlet her i dag for at ønske vores kære Bekir farvel. Tak til alle, der er kommet i dag, blandt andet venner, familie og nærmeste personer, som der har en stor betydning for Bekir. Aldrig mere skal vi se hans søde smil, og aldrig mere skal vi høre hans sjov og dejlige latter. Vi har intet at stille op, og det ved vi alle sammen. Bekir kan vi ikke få tilbage. Det eneste vi kan gøre, er bare at mindes de gode tider og minder vi havde med ham. Bekir var en person på 16 år, i en meget tidlig alder at miste liv på grund af en forfærdelig ulykke. Bekir gik på gymnasiet i 1. G, og han boede sammen med sine forældre og sine 2 brødre i en lejlighed. Mine tanker går til hans familie, som der har mistet et meget betydeligt medlem i familien. Bekir havde desuden også en sportepas, og der vil han selvfølgelig også hans talent blive meget savnet. Jeg kan slet ikke fatte og forstå, hvordan en sådan vidunderligt og talentfuld unge som Bekir har givet sit sidste spor på den her jord. Bekir var et rigtig godt menneske, som aldrig svigtede en i de værste tider. Jeg husker specielt de tider, hvor jeg havde det virkelig dårligt. Han var der altid for mig, og han fik mig på køl igen. Han bemærkede hurtigt, om et menneske havde det dårligt, og han var der for dem, lige meget hvad det var. Han motiverede virkelig meget en person, og fik personen på den rette vej. Han motiverede en i forhold til alt, sport, skole osv. Bekir var desuden også en person, som der var meget imødekommende. Han ville altid lære nye mennesker at kende. Han var god, hjælpsom og barmhjertig over for alle mennesker, som han kendte. Han ville altid lære nye mennesker at kende. Han skiftede blandt andet klubber, kan jeg huske, kun fordi han ville lære nogle nye mennesker at kende. Bekir blev glad, når han lærte nye mennesker at kende, og det kan jeg tydeligt huske. En ting, som jeg kommer allermest til at savne ved den dreng, er bare den glæde, som han kom med. Og man havde det virkelig dårligt, fik han mig og vores omgangskreds til at grine. Lige meget hvordan vi havde det. Hver morgen har jeg set ham de sidste 8-10 år. Han har altid været glad hver morgen. Bekir var en meget morgenglad person. Han var altid energisk og frisk på det hele. Hans glæde og hans sjov latter kommer vi alle sammen til at savne virkelig meget. Noget, som jeg allermest kommer til at savne ved Bekir, er den arm, som han altid bidrager med. Han var der altid for en. Den lange arm, han altid slyngede omkring ens skulder og spurgte, er du okay, kammerat? Hvis man havde det dårligt, var han villig til at bidrage lige meget, hvad det var. Han fik mig på det rette køl igen. Jeg kan tydeligt huske et tidspunkt, hvor jeg var virkelig nede, fordi min mormor døde. Jeg havde det selvfølgelig meget dårligt, men jeg gad ikke vise det til mine venner, for jeg gad nemlig heller ikke have, at de skulle blive påvirket på grund af det. Men Bekir vidste og kunne mærke, at der var noget galt med mig. Han kom over til mig, kan jeg tydeligt huske, og sagde, har du det godt, ven? Jeg var selvfølgelig ærlig over for ham og sagde, hvad der var galt. Jeg sagde, at min mormor var død, og at jeg selvfølgelig har det hårdt på grund af det. Det her sagde han til mig, og det kan jeg aldrig nogensinde glemme, og det vil jeg altid huske. Min ven, alle mennesker på den her jord skal dø. Ikke nogen på den her jord kommer til at leve uendeligt, alle skal dø. Og sådan er det. Jeg forstår selvfølgelig godt, at du er ked af det, men der er ikke noget at gøre. Alle skal igennem sådan et tidspunkt i sit liv. Alle skal dø, selv mig og dig. Og nu er tiden kommet til min bedste kammerat Bekir. Det blev hans tur, der er intet vi kan gøre, og det ved vi alle sammen. Han var et menneske med hjerte og guld, og det eneste vi kan håbe, det er bare, at han er i bedre sted lige nu.